Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Higos. To kanaler her ved IC3-toget 5066. Med røde døre. 5466 og røde døre. Og 5266 og 5249 med røde døre. 5449 og røde døre. Og altså røde døre og 5049. Der er IC3, som er røde døre, 50-49. Min navn var Dag Egos, to kanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Horsens Banegård, året 2020.